Men hvorfor er det det? Hvorfor må man ikke bare selv bestemme, om man vil tage den? Det er fordi, de er farlige. Og for at forstå, hvorfor det er, de er farlige, så bliver man nødt til at forstå, hvordan det er, de fungerer op i hjernen, og hvordan det er, de påvirker ens krop. Hash elsker hjernen. Det, der er så specielt med hash, det er, at det bliver siddende op i hjernen i enormt lang tid. Hash sidder så godt fast inde i hjernen, fordi det er et af de eneste stoffer, der bliver opløst og spreder sig ud i hjernen. Det spreder sig simpelthen og klistrer fast i hjernen. Det vil sige, at man kan se og måle, at hash-niveauet i ens hjerne lang tid efter man har røget, fordi det simpelthen klistrer så godt fast. Det betyder også, at hvis du hash 2 gange i ugen, så vil du være en lille smule påvirket hele tiden. Det er det, der er specielt ved hash, altså hashens store kærlighed til hjernen. Når man tager ecstasy, så ændrer hjernen den måde, den opfatter kroppen på. Man kan sige, at den oplever virkeligheden en lille smule mere behagelig, end der egentlig er grundlag for. Og det er godt. Men der er 2 ting, man skal være opmærksomhed på, når hjernen den har det sådan her, og ikke lægger mærke til, hvad kroppen siger. Det ene er, at den simpelthen overhører kroppens signaler. Kroppen kan være udmattet eller være udsat for en eller anden anstrengelse, den ikke kan magte. Det kan kroppen ikke klare. Hvis hjernen ikke lægger mærke til det, så bliver kroppens faresignaler altså ikke hørt. Den anden ting er, at når hjernen har haft den her falske vellystfornemmelse, for den er falsk og kunstigt fremstillet, så når ecstasyen den så holder op med at virke, så skal hjernen tilbagejusteres, og så kommer der virkelig ubalance om i systemet. Det er derfor, man i en periode efter man har indtaget ecstasy godt kan føles virkelig skidt, fordi hjernen den skal finde tilbage til virkeligheden. Fordi ecstasy er i bund og grund en kemisk måde at ændre hjernens funktioner på. Og hjernen den tager skade af at få ændret på funktionerne i længere perioder. Når man tager kokain, så piller man med en af de mest magtfulde områder i menneskehjernen. Ned i menneskehjernen så ligger der et område, der hedder belønningscenteret. Når man tager kokain, så bliver dette område stimuleret, så man oplever en rigtig stor vellyst. Det går direkte hen og påvirker den del af hjernen, hvor fornemmelsen af vellyst og velvære fungerer. Kokain det er et stærkt stof, men det er også et stof, som hjernen meget hurtigt vender sig til. Derfor skal der hele tiden større og større doser til, før hjernen får den samme mængde af velvære. Der findes altså ikke noget stof, der er lige så afhængighedsskabende som kokain. Der er lavet masser af forsøg med aber, og hvis de fik valget mellem mad og kokain, så vælger de kokain i sådan en grad, at de til sidst dør sult. Kokain det går altså ind og piller ved det mest magtfulde center i hele menneskehjernen.